våben skal blive klar. Der er den jo. Hey guys. Han flyver stadigvæk. Du burde ikke bare så ramme. Til det går ud den 26. Så jeg vil gerne join dig. Jeg vil godt have dig til at join. Velkommen. Det er det, man kalder et massive kills. Holy fuck, det dør hurtigt. Åh, shit. Jeg kommer aldrig ind i min bil igen. Jeg burde bare ødelægge din frontrude, og så... Årh! Årh, jeg dør hurtigt! Oh, Jesus. De skur. What the fuck?